Jakubi on tänään avauksessa. Spalvis, levitys laitaan, Rivokas. Aika umpi vasuri on kyllä. Rivokas vaikuttanut, nyt on kyllä hyvä jättö sitten. Oikean laitapakin paikalle nousella ja sieltä tulee sitten Liettuan 2-1 johtomaali. Voi, voi, voi! Hienosti tuo oli pelattu, mutta siitä huolimatta. Kom ind omkring Randersmuren, og det ser ud som om, at han giver Spalvis lov. Spalvis tæller den ind i det lange hjørne, Lukas Spalvis. 12. sæsonscoring af Litauen, og det er altså først i de aller sidste tiendedele af et sekund af Enevoldsen, der ligesom med hånden siger, prøv du bare, min ven. Så er han lagt op til et mål og scoret et. Nej, det er godt lagt ind. Og der er han selvfølgelig sagesløs. Ja, der er plads nok. Spørgsmålet er jo, om Kalle Jonsson, han i den her situation får stillet sin mur rigtigt. Ja, men der var jo en hård kamp, kan man sige, inden omkring muren, hvor OB spiller var hen på bænken. Der ligger Spalvis. Spalvis! Spalvis! Hvilken befrielse det må være for ikke bare Lukas Spalvis, men også Lars Søndergaard, tilhængerne og OB og Randers. Nej, hvor er det ærgerligt. Det er så tæt på. 6 minutter lige nøjagtigt rundet, da den her femte scoring i det her højdramatiske opgør, det falder, men hvor er det godt sparket ind og dæmpet inden da. Men fremragende kontraløb. Holder sig onside. Ja, det gør han. Flot spil af Nikolaj Thomsen, og så situationen her. Jamen der er de altså mand mod mand derinde, og der viser han altså Spalvis, hvor livsfarlig han er. Ikke en perfekt tæmning, men han er lynhurtig hen over den alligevel. Og uden chance for Kalle Jonsson, som jo i den grad. Hengberg uopmærksom. Børsting med den flade bold ind mod Spalvis. Så er han der, Spalvis! Og så fører OB med 2-0! Og så danser de måldans derinde, de to makkere. Han ser det også rimelig let til baglinjen. Se Spalvis stopper lige op. Får pladsen bare rundt og sætter den ind. Små begavede bevægelser og positioner fra ham ind i feltet. Det er... Ja, vi kan ikke sige andet. Vieną žaidėją atiduoda perdama Slivkai, šio perdamas į baudos aikštelę, ten turime Lukas Spalvis! Spalvis! Spalvisimo! Vienas duolis lietuviai priekyje, na ką išdarinėja Lukas Spalvis? Ir koks duetas, koks duetas? Atrodo, kad tiesiog mes bet kokį kamulį į baudos aikštelę ir jis virs auksu. Na ir tikrai aukso grinuolis yra Lukas Spalvis, puikus perdamas dabar, kurį gauna jis iš Slivkos, visa pagarba ir Donatui Kazlauskui ir žiūrime, čia klasika. Čia tai, ką mato žmonės nuoltaus Danijoje ir tai yra tai, dėl ko žmonės jį ten Danijoje myli ir šlovi. Na ir dabar, aišku, toks savotiškas knockdownas Airijos komandai iš karto pirmajame kelnyje, jie turbūt. Jensson finder plads. Dalsgaard imod Spalvis! Ja. Igen Spalvis! Og scorer en udligning for OB! Litauen er tilbage! Manden med de mange mål fra guldsæsonen markerer sig! Retur fra en slem korsbåndsskade, og denne anden start i træk giver mål for Spalvis. Stor jul, de har bortet. Rigsgaards aflevering frem. Spalvis. Spalvis! Oh! Oh, det er et kongemål af Lukas Spalvis! Og han scorer altid, altid to mål, når han banker dem ind i Alka Superligaen. OB tilbage i førersædet. Lukas Spalvis tilbage i balance i fodboldverdenen og på måltavlen. Ja, men jeg kan godt forstå, at de griner. Det er fuldstændig vanvittigt mål, og det er som vi så ham de to måneder, han spillede jo sidste sæson.
han er, vi snakker om det, han er et monster i straffesparksfeltet, monster målscoringsmæssigt her. Det var bare en lang bold, det var aldrig nogensinde blive farligt. Overspringer AGF's forsvar og sparker den ind. Det er set fra Vihors side, er det jo alt for nemt. Der bliver vundet en duel her af Børsting. Alle, altså det er jo ikke, det skal de jo kunne blive, og jeg kan godt forstå, at han er stiktosset over. Det er fantastisk spark ind af Spalvis, men ualmindelig ringe forsvarsspiller AGF. Det er jo nogle gange ulempe ved at score.